en sjov og livlig og kreativ og rummelig, meget forskelligartet, hvis man kan sige det sådan, en klasse. Der er mange forskellige elever. Jeg synes, jeg også I har været dygtige, rent fagligt. Jeg har nyt at have jer. Jeg har nyt at være i rummet med jer sammen med Kristen. Det synes jeg var rigtig sjovt at komme lidt tættere på jer. Jamen jeg synes, I er dejlige, og jeg håber bare, at I er sikker på, at I klarer det godt, og I får det rigtig godt. Ja. 3.C. Jeg vil huske 3.C for at være nogle rigtig søde første G'er og rigtig dygtige til biologi. Det forvirrede måske, men rigtig dygtige. 3.C. I har sørme været en interessant og livlig klasse. Jeg husker en masse ting om jer fra ånd. Der var meget godt gang i jer. Der var mange mærkelige spørgsmål, og der var også nogen, der skulle låses bag i, og sådan er det jo. Så var jeg jo med på studietur. Den husker jeg også ret tydeligt. Og så husker jeg selvfølgelig især jer klassikere, fordi I har været der i 3 år, og I har været vidunderlige at undervise, og jeg kommer til at savne jer helt forfærdeligt. Men jeg vil sige til hele 3.C, rigtig god vind og pas godt på jer selv derude. 3.C, hvem er det? Jeg tror ikke, jeg har haft 3.C. Ja, det tænker på, det er 3.C's meget store faglighed, og måske især blandt drengene, det har jeg virkelig været imponeret over. Samtidig har det nærmest måske gået over til at blive sådan lidt nørdet i det, ikke også, ikke? Så man har skulle holde dem lidt tilbage, men altså det er en ting, der har gjort stort indtryk. Så vil jeg også huske dem for deres gode humør, fordi det er en klasse, der altid er glad og smilende, og så man bliver mødt og smile, når man kommer i 3.C. Dem jeg vikarieret. Ja, 3.C. Altså, nu er jeg helt ærlig. 3.C, de er røvprovokerende, røvirriterende og røv for meget. Jamen, ja. C-klasserne, det er ikke altid dem der, det er sådan noget celibat, citroner. De er ikke altid meget kreative med C. Og omsorgsfulde. Og omsorgsfulde. Ja, de er faktisk rigtig søde. Ja. Jeg er faktisk ikke stadig helt sikker på. Har du et billede af dem? Nej, ikke C. Nej, de kommer aldrig op, eller C-klasserne? Jamen, jeg er ikke gymnasievejleder, men jeg kender dem godt alligevel, fordi de er så søde. Jamen, men altså, jeg husker 3.C som... Det er dem, der altid står nede og ryger her. Nå ja, dem. Rygerbanden. Rygerbanden? Nej, ikke alle sammen. Så er der også dem, der bare sidder oppe i sofaen. Jeg husker 3.C for alle deres mange spørgsmål. Hvorfor bliver det der 1? Tilde Mabel vil ikke, tilde Mabel er dum. Tilde hvor er A? Tilde jeg forstår ikke differentialkvotient. Tilde hvorfor gør du det der, hvor er stregen blevet af? Tilde hvordan dividerer man med 2? Tilde hvad er 2 divideret med 17? Ja, jeg tror jeg kan komme på mange. Lige nu kan jeg ikke komme på mange flere. Ej, 3.C de er rigtig søde. 3.C er en en klasse med mange forskellige mennesker. Der er klassikerne, som tegner blomster over det hele, og taler græsk, og så er der fnisepigerne, og der er festpigerne, og der er dem, der altid sidder på forreste række, og der er dem, der altid sidder på bagerste række, der er dem, der altid vipper på stolen, og så er der dem, der altid skal bede om at lukke computeren ned, og alt i en stor sammenhæng, så er de bare nogen, der er herinde for evigt. De er mega søde. De var jo også med mig i Barcelona. Ikke med mig, men jeg var med en anden klasse. Og var mega søde. Specielt den der sidste torsdag aften, der mødte jeg nogle af dem på en bar. Der var de meget sjove. Meget underholdende. Altså, de har altid jer her. De har altid jer her. Og hvad vil jeg huske 3.C for? Fuld pensum og sjov på gaden. Sailors, oh sailors,
Osiris, Osiris, Osiris. Vi elsker dig så meget, Osiris. Osiris er mit hjemsted, er mit fødested, er mit yndlingssted. Osiris, du bliver alt, og jeg elsker dig for mange kan. Osiris, du er København, du tog mig i favn, og det er mit savn. OG, ØG, FG, GOG. De har ingenting på NTG, Osiris. Osiris, vi kommer til at savne dig, Osiris. Osiris, Osiris, vi elsker dig så meget, Osiris. Første C, blev til anden C, blev til tredje C, og nu står vi her, og om selv sker. Ugen på, siden vi var små, bare ikke blå. Tredje C, vi made it, det er uden at lyve. Vi bliver svært af alle 27 frans. Han er på BG, ikke på GG, men i hjertet er han SG. Osiris, Osiris, vi kommer til at savne dig, Osiris. Osiris, Osiris, vi elsker dig så meget, Osiris. Og Vicky, vi elsker dig. Vi kommer til at savne dit Vi er kristne. Tak for studietur. I ved, I havde det mega flot, men hold kæft, hvor havde vi det sjovt. Henrik, du er vores profet. Du er den eneste grund til, vi valgte rally og bil. Og AC, det var ikke smart, at du ændrer videre og forlod os i en fart. Og Tilde, du er den bedste. Tak fordi du lærte os, mand. Nu skal vi fandme have den hat. Osiris, Osiris, vi kommer til at savne dig, Osiris. Osiris, Osiris, vi elsker dig så meget, Osiris. Osiris, Osiris, vi kommer til at savne dig, Osiris. Osiris, Osiris.